Bjørn Jarl, han er en stor leder. Men det er handelsmændene, som har gjort Ribe rig og berømt. Prøv at se derovre. Der sidder Thorleif Jonsson. Han er en stor handelsmand. Ham skulle du til at holde dig gode venner med. Bjørn og Thorleifs slægter har givet hinanden gaver siden Angantyrs tid. Prøv at se bæneriet deroppe. Det er Thorleifs far, Jon, der gav sit liv i Angantyrs tjeneste. Og der... Der... Der ser du Thorleif til hest. Ja, det var før han købte part i skibe og begyndte at sejle som købmand. Da Thorleif tog på togt mod syd, vidste vi aldrig, hvor længe han ville være væk. Hvis han havde god vind, kunne han være tilbage samme sommer. Hvis ikke, måtte han blive væk vinteren over. Men når hans sejl kom til syne i horisonten, vidste vi altid, at han havde kostbare varer med hjem. Det var ikke altid, der var plads i Ribe, for der fandtes ingen motor dengang. Derfor måtte han ankre op ude ved kysten og laste sine varer over i et mindre fartøj, som kunne lægge til ved åbredden eller en af de små broer uden for handelspladsen. Derfor måtte alting bæres. Det kunne være en lang tur med de tunge varer, men det var alt besværet værd. For allerede dengang var Ribe en stor handelsplads med handlende for alle verdens hjørner. Thorleif hjembragte smukt forarbejdet sølv, dyrt klæde og glas fra Frankeriet. Siden Angantyrs tid er der blevet præget mønter på markedet i Ribe for at lette handel. Ligesom hos kongerne langt mod syd, kunne man købe og sælge sine varer for sølvmønter. Hos jarlens møntslager kunne man få sit eget sølv byttet til mønter. Møntslageren tog dog altid noget af sølvet fra til jarlen, og Thorleif synes tit, at han fik for lidt tilbage. Men så længe jarlen holdt fred på pladsen, fandt de handlende sig i afgiften. Det var trods alt bedre at betale en del af sit sølv til jarlen, end at miste det hele til røvere. De ting, Thorleif var mest interesseret i, var ben og skind fra det fjerne nord og rav for Ribe. Thorleif vidste, at han kunne sælge de til varer dyrt, når han drog imod syd i sit skib. Jeg vil give dig 3 sætter. Men så længe de store skibe måtte ankre op ude ved kysten, kunne de ikke nyde godt af jarlens beskyttelse. Thorleif har selv næsten mistet et skib på den måde. En gang, hvor Thorleif var taget til Ribe med sit mandskab, var hans langskib blevet opdaget af røvere, der straks havde set muligheder. Af de 4 sømænd, der holdt vagt på skibet, blev de 2 sovende hurtigt stukket ned, og røverne følte sig sikre på sejr. Hvad de ikke vidste var, at Ulf og Reiner var erfarne krigere med mange togter bag sig. De røvere, der ikke blev slået ihjel, flygtede i panik. Man siger, at Ulfs berserkerbrøl kunne høres i til Ribe. Men når de store moler i Ribe engang står færdige, vil der være plads til alle skibe. Og man vil kunne laste og losse lige neden for handelspladsen. Jarlen kan så garantere freden, og ingen vil ture gøre hinanden ondt, hverken med svig eller svær. Og ingen vil våge at stjæle, hvad anden mand regner for kostbart, hverken sølv eller ære. Og der vil skibe for alle verdenshjørner sejle lige op til handelspladsen i Ribe. Ribe er blevet stor og mægtig på handel. Og Thorleif, han er den største handelsmand af dem alle.